Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg vil sy en poncho. Man kan både strikke en poncho, man kan hække en poncho, men jeg vil sy en poncho i dag. Og jeg har forberedt mig med et meget simpelt, enkelt mønster, vi har lavet, som lige giver en skuldersøm og en halsudskæring. Og så arbejder vi ud for nogle kvadrater. Så her har jeg klippet i sådan en skøn uldstrik kvalitet. Jeg har klippet to stykker på 65 gange 65 cm ud fra stofrullen, hvor jeg har min ægkant her. Så simpelthen to kvadrater på 65 gange 65. Så har jeg klippet en krave på 10 cm i bredden. Og denne her har jeg så klippet omkring 50 cm. Og det er fordi, jeg vil lave en variation med en lille knap på. Nu skal jeg så have klippet en halsudskæring. Og jeg tager mit ene stykke her og folder fra spids til spids. Så jeg skal folde den diagonalt. Følger vi lige denne her. Ligesom I folder en bandana tørklæde. Jeg skal lige have kanterne til at følge sad her. Sådan her. Så nu har jeg min trekant foldet her. Så jeg lægger min mønsterdel på her. Skubber den op, så jeg lige har en centimeter sømmerum ud til kanten. Og den ligger her ud til fold. Sådan her. Jeg har klippet mit mønster ned her, har jeg midt bag nakken. Og jeg har forstykket, så det klipper jeg lige op, men lader det lige hænge sammen en centimeter her. Sådan der. Og så klipper jeg halsudskæringen med en centimeter. Og så fortsætter jeg ned ad skuldersømmen, hvor jeg bare lige skal have den lille runding, der er i mønstret her. Og så klipper helt ud til kanten, fordi så er det her resten af min skuldersøm. Jeg markerer lige midt for her med et lille hak. Sådan. Et lille hak, det er 0,5 mm. Så det er forstykket. Vi kan se, når jeg folder ud her. Sådan her bliver det. Meget enkelt og simpelt. Klipper vi lige et bagstykke. Så vi har kvadraten her, og så tager jeg fat diagonalt. Sådan. Og så ligger dem, så de flugter hinanden her. Og så bagstykket folder jeg lige min lille flip op her, og ud, så jeg rammer med en centimeter sømmerum. Ud til foldkanten. Sådan der. Følger foldkanten her. Lige lunde den her. Og igen en centimeter sømmerum. Så klipper vi ned af skuldersømmen. Og bare lige ud til jeg rammer kanten herude, sådan her. Og igen, her kommer også et lille hak, så jeg har styr på min midtbag. Det var bagstykket. Sådan her. Med halsudskæringen heroppe. Så mens jeg har de to flade stykker, så vil jeg faktisk lige forberede min opsømningskant med at stryge noget stretchfix på. Så gør jeg klar til, at jeg skal stryge stretchfix T30 på. Det er det svære ord, jeg kæmper med det. Og skal du se lidt mere om stretchfix T30, så se denne her video, hvor jeg går i dybden med at bruge det. Det er denne her strimmel, som er elastisk, når den bliver strøget på. Bevar elasticiteten. Og jeg har her min nakke heroppe, og det vil sige, at mit sømrum er her og her.
Og der vil jeg gerne have de her stretch wicks på. Og der er papir på den ene side. Jeg har halveret bredden, altså jeg har klippet op igennem. Den er 3 cm som udgangspunkt, men her har jeg halveret det. Og jeg lægger det simpelthen helt ud til ægkanten her og stryger på papirsiden. Hele vejen ned langs sømmerummet. Og det er nemmest at arbejde med de her hele flader, inden vi har syet noget som helst sammen. Men sådan presser jeg på de 4 sømmerumssider, der skal være i bunden af ponchoen. Så har jeg fået strøget stretch wicks på mine 4 sømme. De ligger klar her. Og jeg har faktisk også lige lavet mig en lille prøve. Jeg har lige taget en af de her stumper, jeg har klippet fra og strøget stretch fix på. Det er det værste ord, stretch fix. Og det er simpelthen for, når jeg skal over til symaskinen og bestemme mig for, hvilken søm jeg vil lægge op med, jamen så har jeg lige en prøve at teste på, der er helt main til det, jeg skal sy i her. Det er en rigtig god idé, også for at få udnyttet de sømme, du har på din symaskine. Men nu skal jeg have gjort klar til at sy skuldersømme. Så jeg lægger dem her ret mod ret. Det er mit forstykke og mit bagstykke. Ret mod ret. Og så skal jeg have samlet skuldersømmene her. De får lige et par klips. Og om du så syr på din symaskine med en overlocksøm, eller du syr på din overlocker, det er jo op til, hvad du har. Men det skal i hvert fald være en søm, der er lidt elasticitet i, for det er jo skuldersømmen, som kommer ud over skulderen her. Ja. Jeg sidder så klar her ved overlockeren og skal sy skuldersømme. Men igen her bruger jeg lige en lille klud af det, vi har klippet fra, til at lave en test på, om den står rigtigt. Især differentialen på din overlocker, som du er ops på i sådan en søm her. At det ligger glat og kommer lige ud af maskinen, at det ikke buler eller rynker. Den er super fin, den her. Og så syr jeg skuldersømmen her fra halskanten og ned mod sømmen i bunden med en lille centimeter sømmerum. Og nu kommer jeg herned til bunden, og der vipper jeg lige mit papir til side. Jeg skal lige have det her. Jeg vil ikke sy hen over papiret. At jeg syr hen over klistret, det sker der ikke noget ved. Men lige papiret vil jeg ikke have med ind i min søm. Så jeg løsner lige papiret i begge sider her. Sådan der. Sådan der, og sådan syr jeg den anden skuldersøm med ind til. Så har jeg syet de 2 skuldersømme på ponchoen. Og nu skal jeg forberede min krave. I det her tilfælde vil jeg lave en effekt med en lille asymmetrisk knap, så jeg vil gerne have sådan en lille overfald. Hvis man bare vil have en rund krave uden knappen, så syr man nu midt bag sømmen i kraven. Her, så man får en rund ring, ligesom en ribkant, der skal syes på midt bag på ponchoen med sømmen. Men i det her tilfælde, hvor jeg gerne vil have en lille knap, så syr jeg over enderne sådan her, så jeg kan lave en lille falsk knaplukning. Jeg har foldet kraven her ret mod ret og syr simpelthen ude i enderne. Sådan her, og det gør jeg i begge ender. Så vender jeg lige mine kravespidser, sætter lige mit pincetgreb ind og vender rundt. Og så kan jeg lige se, det tutter lidt hjørnet, det kan jeg lige få skubbet lige så stille ud på plads her med mine kantudstopper. Sådan her, så jeg får en fin, jævn vinkel. Sådan der. Så er jeg lige hoppet herover til symaskinen,
Kraven har jeg her, og den vil jeg lige lave et lille overfald på. Det er bare for et syns skyld, så der er jo ikke noget rigtig stolpelukning eller noget. Så jeg lægger den bare lige sådan 1,5 cm ind over hinanden. Og det fæstner jeg lige, så jeg har styr på det, når jeg skal sy kraven på. Sådan her. Så er der hold på kraven. Og så skal vi have placeret, hvor det er, vi vil have vores knap sat i. Så her har jeg ponchoen, forstykket og bagstykket, og kraven, hvor jeg har lavet mit lille overfald. Og den vil jeg gerne have til at sidde sådan lidt forskudt for midten, så den kommer til at sidde sådan cirka her omkring. Så jeg skubber den sådan en cirka 5-6 cm fra midt for. Og her vil jeg altså gerne have, at min knap skal sidde. Så leverer jeg det rundt nu, så det kommer til at blive ret mod ret. Og sætter man fast med en klemme. Sådan her. Og så skal jeg lige have fordelt min krave rundt her i halshullet. Jeg tager lige halshullet inde i kraven, så jeg kan få fordelt hele vejen rundt her. Og kraven er jo lidt mindre end halshullet. Der skal strækkes lidt, og der hvor man strækker, det er ligesom der, hvor det runder mest, der strækker man mest. Hen over nakken, hvor det er helt glat, jamen der sidder kraven lige på halsudskæringen. Så lige et par klemmer rundt til at få det fordelt. Sådan her. Og så er vi klar til at sy kraven på. Så er jeg klar til at sy kraven på. Og jeg har min midtbagmarkering her i ponchoen. Og her starter jeg. Jeg syr med kraven øverst og halsudskæringen nederst. Og jeg har 3 lag dobbelt krave og bagstykke. Og jeg starter altså med at sy den på symaskinen, fordi jeg er ude i sådan noget lidt freestyle placering af, hvor knappen vil være, så jeg vil gerne have muligheden for lige at kigge mig i spejlet med den og se, om den sidder, hvor jeg forventer, den skal sidde, inden jeg lige vil køre rundt med overlockeren. Så en tur rundt her i halsudskæringen og holde styr på alle 3 lag og med 1 cm sømmerum. Sådan der, så fik jeg syet hele vejen rundt med kraven på symaskinen, og nu kan jeg jo så lige fornemme, at jeg har fået placeret kraven med knaplukning på det rigtige sted. Jeg har overfaldet, der vender op mod skulderen her i venstre side. Det kan placeres lige, hvor du synes, men gør det lige på symaskinen først, så det er nemmere at regulere på, inden vi lige overlokker vores søm her afslutningsvis rundt i halsen. Så har jeg lige fået lavet min overlock rundt i halsudskæringen, og nu vil jeg gerne lige have en afsluttende stikning rundt i halsen. Og den starter jeg også op her midt på ryggen. Og i det her tilfælde er halshullet ikke så lille, så jeg har brug for en meget elastisk stikning. Så jeg syr bare med en almindelig ligeud søm. Her har jeg en stiklængde på 3,5 mm. Og så finder jeg et punkt på min trykfod, hvor jeg ligesom balancerer den ud fra sammensyningen, så jeg har den samme stikningsbredde hele vejen rundt. Sømmerummet vender ned i ponchoen. Så hele vejen rundt, så jeg kommer om i nakken igen. Så fik jeg lavet min stikning her rundt i halskanten, og det er jo simpelthen lige for at holde sømmerummet nede, der ikke er noget, der flander frem og tilbage her. Så skal jeg have strøget min kant op for neden, så nu er jeg klar til at tage papiret af. Og I kan godt se, hvis jeg først skulle stryge stretchfix på nu, så er det en værre rundkreds, jeg skal jonglere rundt i, så det er smart at starte med det inden. Men nu er det simpelthen bare at trække det af, så har jeg limen siddende. Jeg tror godt, I kan fornemme det blanke her. Det er simpelthen den her lim, som har elasticiteten, selvom det er strøget på. Så af med papiret hele vejen rundt. Så skal jeg have strøget mit sømmerum rundt om det her stretchfix. Og her, hvor jeg har en skuldersøm, så for at det ikke bliver så knottet med 2 sømme oven på hinanden, så klipper jeg et hak lige her, hvor
Mit ombuk skal være, og jeg klipper ned, så jeg undgår at klippe min nåletråd, min venstre nåletråd, altså den yderste række tråd, må jeg ikke klippe over. Men jeg klipper simpelthen et hak helt ned til, uden at bryde sømmen. Og nu står jeg med forstykket her. Jeg kan godt lide, at sømmene vender mod forstykket. Det vil sige, at jeg tvister den hernede. Det her er mit forstykke, så den her søm kommer mod forstykket, og her i sømmerummet kommer den mod bagstykket. Og så vipper jeg den rundt, så har jeg de to sømmerum, de ligger ikke oven på hinanden, og så får jeg en meget mere flad søm her. Og så er jeg klar til at stryge hele vejen rundt. Et godt pres. Her, når jeg kommer ned til hjørnet, i og med sømmerummet er så smalt, som det er her, så bukker jeg bare hjørnet. Først stryger jeg det ud den ene vej her, og passer på at ikke komme over og røre ved limen, så den er fæstnet på den ene side, og så bukker jeg den op her på den anden side. Man kan også lave nogle fine smighjørner, men jeg synes, det kræver ligesom et bredere sømmerum. Så her bliver den bare bukket over hinanden i hjørnet. Så er jeg klar til lige at lave nogle forskellige test på forskellige sømme, der kunne være muligt at lægge op med. Og det sidder her med min lille prøve. Ja, det er ikke nemt for jer at se her i det mørke tråd. Men lav lige denne her test, hvor det, tingene ser ud ligesom det færdige resultat. Der er strøget stretchfix på, og den er bukket om på samme måde. Og så prøver jeg også forskellige sømme af og se, hvad for en giver god mening at sy med rundt. Det kunne også være, nu sidder jeg ved symaskinen, det kunne også være, at du har en cover stitch maskine. Det kunne også være en fin søm at lave. Men jeg tror, jeg besluttede mig for den sidste her. Her får jeg fin elasticitet og godt fat i sømmen. Så er jeg klar til at sy rundt om min poncho. Og jeg har kanten strøget godt op her. Så jeg har styr på ombukket. Jeg starter lige lidt bag ved min skuldersøm, og jeg er her på bagstykket. Tidt så vælger man at starte midt i en søm, og det giver et værre rod, både for opstart og afslutning af sømmen. Så jeg starter her, hvor det er pænt og jævnt, og så laver jeg sammenføjningen, når jeg kommer rundt lige her bag ved min skuldersøm. Og du kan have glæde af at bruge en magnetisk sømguide til ligesom at holde den samme sømmerum. Så jeg lægger den her ind, nu når jeg har placeret søm, jeg kan mærke mit sømmerum her, hvor det slutter. Og så har jeg ligesom den at læne mig op af, så jeg får en jævn kant hele vejen rundt. Og det er simpelthen magnetisk, og nu sidder den rigtig godt fast her på maskinen, og den passer på alle symaskiner, der har en metalstængeplade. Og så er det simpelthen bare at køre derudad. Fint at have den her liks opad. Og så har jeg en super flot elastisk søm, og jeg har godt fat i sømmerummet helt ud over kanten. God tur hele vejen rundt. Så nærmer jeg mig afslutningen. Kører her med fuld gas, fordi jeg kan lægge mig op i af min magnetiske sømguide. Så er det simpelthen lige at køre hen og fange startsømmen og det lille hæft, og så har jeg syet den hele vejen rundt. Nu er ponchoen færdig. Jeg fik syet knappen i igennem alle lag heroppe i kraven, og den ligger her helt fin og enkel. Og det her er jo grundformen på en poncho, så der er mulighed for at dekorere, om det er en færdig applikation, eller om det er kantebånd hele vejen rundt, eller det er et broderi på din broderimaskine. Du kan også for eksempel klippe en lomme i et flot tweed stykke stof og sætte på. Mulighederne er jo uendelige. Så gang i kreativiteten. Her er grundformen til en lun poncho, og du kan bare lege løs videre derfra. Rigtig god fornøjelse.